hele tiden, fordi at det spirituelle er kommet for at blive. Det kan vi godt blive enige om. Det vokser og vokser, fordi flere mennesker vil ned i hjertet, ned i fødderne og groundes. Men det er vigtigt, hvis vi skal bygge den bro sammen med den akademiske verden, som jeg synes er nødvendigt, at vi tager det bedste fra begge verdener. Så bliver mit krav til mig selv i hvert fald, at kvaliteten af arbejdet er vældig, vældig højt. Ja? Okay, så tilbage til det her med evidens. Hvordan skaber man evidens, når folk spørger mig om det? Og så plejer jeg at spørge de akademikere, men det kan vi ikke. Altså, så bliver I jo nødt til at opfinde et måleredskab, der er i stand til at måle, hvad vi percipierer og hvad vi føler. Forstår I, hvad jeg mener med percipierer? Hvordan opfatter vi tingene? Når vi kan måle det, så har vi beviset for telepati og clairvoyance og mediumship og spiritisme og sådan noget. Og jeg synes, det er en god måde, når folk bliver skeptiske, men jeg tror ikke på det der, at man siger, nej, men tror du på, hvad jeg føler? Og vigtigst, tror du på, hvad du føler? Tror du på, hvad du føler? Og så der ikke bliver sat spørgsmålstegn ved, hvad vi føler hver især. Fordi det, vi føler, er sandheden. Det, jeg mærker, er min sandhed. Og det er der ingen, der kan rykke ved. Forstår I, hvad jeg mener med det? Men det, vi gør, er, at vi tvivler på os selv. Så vi går på messer, med al respekt for det, jeg sidder selv dernede, ikke? Og tager penge for det. Så vi går på messer, og vi opsøger clairvoyante og terapeuter, der selv, og betaler mange penge, eller ikke så mange penge, for at en anden skal fortælle dig, at det du mærker, det er rigtigt, og du må gerne være lige som du er. Tænk engang, hvor vi dumme. Vi betaler penge. Vi betaler penge for, en anden skal fortælle os, at vi må være lige som vi er. Alright. Hvad siger du? Er et flugtdyr. Okay? I anskaffer jer et halvt tons flugtdyr og lukker den ind i en boks. Det er unaturligt. Men vil de gøre det? Ja. Fordi at de vil føle sig trygge. Og de er flugtdyr, så de samarbejder med os, og de stiller sig til rådighed dag ud og dag ind og siger, au, du slog mig i går, og næste dag, fordi de ikke har neocortex i hjernen, så de er i nuet, har de glemt det, der skete i går, og siger, jeg vil gerne med igen. Og det synes jeg, giver os mennesker et kæmpe ansvar for at passe på de her kreaturer og fantastiske dyr, som jo gang på gang er, dumme nok til at stille sig til rådighed og give noget. Så når rytteren siger til mig, kender I det udtryk, at min hest gav mig ikke rigtig noget i dag? Og jeg tænker, jo, den stillede sig der ud og fik sadel på ryggen, ellers havde den så sagt, off. Den gav dig rigtig meget. Alright, så det jeg oplever, der sker, når vi er... Er vi på Instagram nu? Ja, på Instagram. Og hvad hedder din hest? Ja, det er Cortisol. Cortisol. Cortisol? Nej, ikke Cortisol. Cortisol. Okay, ja. Cortisol. Ja, okay. Og hvad bruger Han er sprang. Og hvad bruger du ham til? Sprang. Spring. Forhåpning. Og en Springning. Han er en hophest. Ja. Det siger man på norsk. Sprang. Sprung. Sprang. Sprung. Jeg kan ikke norsk. Men du kan dansk. Jeg forstår det. Okay. Og han er konkurrencehest? Ja. Okay. Er der noget, du vil vide om ham? Jeg har en veldig spesiell kontakt med han. Han er fantastisk. Det er den beste hesten jeg har hatt tankemessig. Hvis vi er i omspring, så kan jeg bare tenke, så vender han. Ja. Yes. Men har du et spørgsmål? Egentlig mer er det noe jeg kan gjøre som jeg ikke gjør akkurat nå. Ja, okay. Jeg tuner lige ind på, om vi har kun lige 4 minutter, så det går lidt stærkt, ikke? Alright. Så hvis jeg skal oversætte hans sprog, så er han jo en prins. En rendyrket prins. Det passer med en prinsesse. Altså jeg spørger, er du bare lidt sensitiv? Ja, men han er enormt cool. Han er sådan en, når han går sådan en, jeg er for lækker, jeg er for lækker, jeg er for lækker, se min røv. Han er meget confident, ikke? Ja. Meget selvsikker, og derfor egner han sig jo netop også til at være konkurrencehest. Jo, en ting jeg kan spørre om er, hva heter det på dansk? Han bukker sånn? Ja, altså av glede da. Men jeg triller jo av hele tiden.
den ældste, og triller mest av. Så går det an å spørre hvorfor. Hvorfor? Gør du det? Ja, okay. Er det kun på, altså til stævnerne, eller gør han det også hjemme? Nej, det er bare hjemme. Nå, det er derhjemme, ja, at han gør det. Altså for det første har han enormt meget energi, og jeg vil også sige, at han er nok med al respekt lidt understimuleret. Altså han, endnu mere, han bliver meget begejstret, ikke? Ja. Han er lige så, som sådan en ADHD-kid på speed, altså enormt meget energi, og samtidig den der selvsikre med, vi skal lave noget, nu skal vi lave noget, og så venter han på dig, men altså du skal være vågen sammen med ham. Oh, ja. Virkelig vågen, ikke? Fordi, hej, nu er det mig tid. Og så beskriver han, at han nogle gange godt kan lave sine låsninger ved venstre fremben. Forben. Jeg ved ikke, hvad du siger på norsk. Ja, Fremben. Fordi, nu beskriver jeg lige det der med højre-venstre drejet, ikke? Hvis jeg skal mærke, hvordan det er at være inde i hans krop, måske har, jeg ved ikke, om du har set de der, hvor jeg har rytteren nede på alle fire, og har du set de billeder der? Ja. Jeg skal nok lade være med at sætte dig ned på alle. Men det han gør, når jeg mærker hans krop, ikke, det er, at han gør sådan over i venstre, og sådan, og så sådan. Altså det vil sige, at han laver bogstavet S op over ryggen. Forstår du, hvad jeg mener? Så en ekviterapist, vil man også sige på norsk, ikke? Vil finde låsningerne på C1 og C2 op i venstre side af nakken, fordi han vil lægge hovedet en lille bitte smule på sned, og så vil han blive anspændt på venstre fremben, og så vil han spænde over ryggen og låse korsledet ned mod højre bag. Er det også det, I finder? Ja, han blir mye rett oppe. Han bliver rettet op, fordi han jo så svinger skævt, ikke? Så det, der har været øvelsen, tænker jeg, for dig i træningen med ham, har været for bagparten med, så du ikke havde følelsen af, at der kørte en løs altså at du kører i en bil med en løs trailer bagved. Giver det mening? Og når han får den der låsning, så mærker jeg, hvad skal jeg gøre med min energi? Og så, det gør ikke ondt, for han er ikke bange for det, men så bliver han så glad, så må energien jo gå bagud, fordi han kan ikke få den frem. Og det er da jeg triller av. Så der er både det der energetiske, men jeg vil nok egentlig anbefale dig på månedsbasis at få en ekviterapist for ham. Er det rigtigt? Okay. Besvarer det dine spørgsmål? Ja. Okay. Tak fordi jeg måtte